Nu er vi jo så taget op i byen, Simba og jeg. Og han havde jo noget med biler også. Og med hunden, han skulle løbe efter. Pinde, bolde og alle de her ting. Men det hænger jo sammen. Men prøv at høre, jeg starter fuldstændig på samme måde, som vi gør i alle nye hansener. Prøv at se, hvor meget han scanner. Han kan se folk bag ved kameraet. Nu skal ikke filme menneskerne, men du skal i hvert fald ikke filme, så man kan genkende dem. For det er der nogen, der ikke vil. Men han scanner og ser, hvad alle de der mennesker, der kommer gående. Han ser, hvad sker der herovre, der er en familie. Og så allerede nu her, så kort tid efter, sker der det, at han... I kan bare gå forbi, det er helt okay. Jo, det er det, men bare kom. Og de havde god frokost med det her vaskehat. Så allerede nu er han i stand til, fordi vi har godbiderne, at han lige sådan kan trække dem. Og der er det, vi går tilbage i træningen. Jeg kan jo lave masser af ting med Simba, hvor jeg ikke står og skal give ham en godbid for at gøre det. Men det er bare sådan en... det er meget rart, siger han så lige. Og igen, så bruger vi tid på at scanne. Husk nu at bruge tiden. Så jeg går altså ikke op i byen. Jeg er bare parkeret herinde på en stor parkeringsplads ved supermarkedet. Og så går vi ud, og så starter vi med bare at scanne. Vi starter altså ikke med at gå tur. Vi starter med en ståtur, inden vi begynder at gå tur. Og hvornår er det lige, at jeg begynder at gå? Det er, når han er der. Ikke? Betyder det så, at det er, at han kan det hele og bare gå turen? Nej, for så er han i bevægelse. Så vi går langsomt, ligesom vi gjorde med de andre hunde, da han gik sammen med andre hunde. Han skal forholde sig til, han har jo 360 grader rundt. Han skal forholde sig til, prøv at se, han kigger. Der var en, der smækkede en dør. Der var en, der gik med en indkøbsvogn. Der var nogen herovre, der raslede med nogle nøgler. Der var et barn, der løb derhenne. Prøv at høre, der er en, der hoster. Der er simpelthen så mange ting, at han skal forholde sig til. Og lære, at det er ingenting. Vi skal gøre det til absolut ingenting. Og der bruger jeg jo selvfølgelig bare det, at det er, at jeg står, lader ham scanne det og se de der mennesker. Ja, Kjell, du kan godt scanne det. Du er god til det. Det er skide hårdt. Det er hårdt job. Men du er ikke stresset. Og det, der er det fede i det, det er, at han er ikke stresset. Så kan man sige, selvfølgelig det er stress, når det er ny læring, men stressen er så lille, at der er læring i den. Så han tager det stille og roligt. Han kan godt finde løsningerne. Og det han gjorde, prøv at se, han sidder helt nede på rumpetten på bagklappen, som han plejer at gøre, når han egentlig slapper sådan rimelig af. Ikke? Kommer der biler? Issues for ham under normale omstændigheder. Det er, at de er der. Men al den træning, vi har lavet, han skulle gerne kunne give det her med, at vi kan se alle de her biler. Han er ligeglad med dem. Kan se, han jagter dem jo ikke, fordi vi har trænet med pind og bold at jagte. Det skal du ikke. Du skal altså ikke løbe efter noget, der bevæger sig. Nu bevæger det sig så heller ikke engang særlig hurtigt. Det er jo selvfølgelig altid, når ting bevæger sig hurtigt, at det er værst. Så bliver det det. Men det er vigtigt at bruge tiden. Det er vigtigt at bruge tiden for hans skyld, for din undskyld. At så kan I se, at han er meget, meget mere afslappet med det nu. Du er godt, dreng. Du gør det godt, skat. Du gør det faktisk rigtig godt. Og så kigger de på børnene og familien, der bare går der lige så stille og roligt. Ikke? Sådan der. Nu venter jeg til den der familie, de er gået. Så går jeg over på den anden side af vejen, og egentlig bare lige er der. Fordi jeg kan mærke, at han er ved at være der og sige, okay, det er mange gentagelser for ham. Og der er en lyd af en, der går med en sådan bringman, der går med sådan en pakkevogn. Det larmer. Det lyder lidt som en indkøbsvogn. Der kommer biler. Det er ikke noget. Alting. Alle de lyde, der er nu, det er gentagelser på gentagelser på gentagelser for ham. Og det er det, der er vigtigt og væsentligt. Og det er, at jeg ikke afskærmer ham. Der er rigtig mange trænere, der siger, at der er noget derhenne. En hund for eksempel. Det må man ikke se. Så afskærmer de og afskærmer og afskærmer. Prøv at høre jer. Det er det værste bagl, jeg nogensinde har hørt. Lad nu hunden se, hvad det er, den skal forholde sig til. Eller hvad den ikke skal forholde sig til. Det er det, der er væsentligt. Og det er det, der er vigtigt. Ikke? Sådan det her, skat. Det er godt, dreng. Så de skal altså ikke holdes væk fra det, der er deres udfordring. Det, der trigger dem. Nej, vi skal lære at håndtere det jo. Kom plads. Altså bruger en kommando. Kom plads. Og det skal igen ikke gå hurtigt. Fordi det vil han gerne. Kan I se det? Ja, nej, det skal du ikke skal. Kom plads. Plads. Lidt så stille og roligt. Snuse. Langsom. Vi har langsomt travlt nu. Nøj, hvor har vi langsomt travlt. Det handler ikke om at gå hurtigt.
Det handler om at få gjort de her ting, sådan så det er, at han får lært sine ting. Det er jo det, det handler om. Jeg ved jo godt, hvor vi er. Det er jo, han ved det jo ikke. Ej, hvor er det spændende. Der er mange hunde, der sikkert har tisset der. Ja, så går vi videre. Stille og roligt. Kom, kom plads. Kom. Så tager jeg ham lige rundt. Kom plads, skat. Det der, det er ikke. Kom. Kom plads. Sådan så han ikke farer frem foran an mig og laver alt muligt. Det er ikke det, vi gider. Og det er ikke det, det handler om. Det handler om, at det er, at han bliver her bagved. Hold på delen. Må jeg falde over dig, skat. Så derfor går vi langsomt nu her. Kan jeg se? Jeg simpelthen ikke her, at det er, at han er ude i... Der må ikke blive noget træk på noget tidspunkt. Her der kan I se, hvad han ser på. Prøv at kigge, hvad han kigger på, når han kigger den vej. Han kigger på en masse mennesker, der egentlig bare er der. Der er også en hund, der går deroppe. Deroppe bagved. Så sådan her starter vi det. Lige så stille og roligt, når vi skal ud og gå tur i byen sammen med andre. Det er han slet ikke vant til på den måde. Jo, det er han, men det er sådan her. Så vi tager små skridt ad gangen. Kom, dreng. Kom. Simba. Simba. Kom. Kom, plads. Sådan der. Han får nogle godbidder, fordi jeg går til baglæns i træningen igen. Med godbidderne. Kom, dreng. Jeg vil hele tiden bare gerne have ham på venstre side. Det skal han jo også lære, at det gælder også her. Det gælder jo altid. Der er sikkert masser af hunde, der har tisset her. Formoder jeg. Men prøv at høre. Det er sådan her, turen den kommer til at være. Den er ikke perfekt. Overhovedet ikke. Det er slet ikke en perfekt gåtur. Men det der, kan jeg se, nu holder jeg ham bare. At jeg vil ikke have, at han bare er derude. Så jeg egentlig bare kunne træde på snoren og sige, at du skal være her i nærheden. Du skal ikke være længere end det. Sådan så jeg ikke står og hiver i ham. Sådan så hvis han får stram snor, så er det ham selv, der har gjort det. Altså ved, at jeg har trådt på snoren, så jeg ikke står sådan her. Fordi det her elastik-ting, det er noget lort. Der står hunden sådan i tryk og ikke tryk. Det skal han jo ikke. Nu vil jeg egentlig bare sætte sig ned. Kan du have en takke, skat? Ja, godt. Sådan der. Altså han begynder at kan arbejde lidt. Prøv at jeg har gået måske 30 meter eller 40 meter. Det er alt, hvad vi har gået. Vi har ikke gået længere. Men jeg lovede jer heller ikke, det var en god tur. Jeg lovede jer, det var en stor tur. Og vil gerne se, at han selv trækker nogle ting op af hatten. Fordi vi har langsomt travlt. Altså han trækker selv op af hatten og siger, så sætter man ned. Hvis du træder på snoren og bare er der, så sætter man ned. Ja, jamen, det er fint. Lyd. Han ser nogen. Godt så. Der står en sort labrador lige heroppe. Det ved han ganske udmærket. Hvis I filmer og kan kigge derop af folk, der står op ved skiltet, der er en sort labrador også. Og den har han set. Ganske udmærket, at han den kom gående over fra firkanten derovre, skulle jeg sige, fra kanten, og så den vej over, nu står det der, ikke? Cool. Det er rigtig cool, det her. Sådan her. Sådan her starter I det. Og når vi skal have succes, så er det altså små skridt. Vi kravler, inden vi kan gå, og det er sådan her, man starter med at komme videre med sin hund, når man skal ud og gå. Det er hjem igen, nok er nok. Nogle gange less is more, ikke? Altså, nogle gange er mindre, det er mere, det giver mere. Og nu går jeg tilbage og siger, det var det, skat. Og så udvider vi den til næste gang, vi skal ud og gøre det. Og det skal I blive ved med at gøre. Og sige, så går vi den samme tur, og gør den længere, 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 ikke hurtigere. Det er stadigvæk langsomt travlt, det er stadigvæk langsomt. Og til sidst, så kan vi faktisk gå en ordentlig tur med ham. Og han siger, jeg ved godt, hvad det her er. Det betyder ingenting. Så... Skal vi køre hjem igen, skat? Ah, ja, det var også meget på en gang. Skal lige have snoren? Det gør vi. Så jeg siger til armen plads, og så siger jeg god tur til jer andre. Kom, dreng, kom plads.